4.000 computere og 3.000 mennesker og ligesom mange liter cola har slået sig ned i messecentret i Aars i Himmerland. Traditionen kommer for at møde med venner og så for at deltage i konkurrencerne også. I de tre dage computertræffet varer, eller det party som det hedder, bliver der spist, der bliver sovet og konkurreret ved skærmene. Din tidsfornemmelse den går helt besærk, men det er en kanonoplevelse at være her. Det er exceptionelt ulækkert for at sige det på en pæn måde. Har lugter mildest talt af sur fisk og ost. Alligevel er det sjovt, men det er ikke kun for sjovt det hele. Der er 25 konkurrencer i forskellige computerdiscipliner. Blandt andet en slags computerskabt musikvideo, der kræver mere end normalt kendskab til maskinerne. Selvfølgelig skal man have en vis interesse for computer for at være her. Det er klart, altså. Men jeg ser normale familiefædre, der går rundt her. Altså, ikke normalt folk, som jeg vil betegne som være nørde. Faktisk er The Party så populært, at folk gerne kommer fra andre lande for at være med. Mange udenlandske computertræf kan nemlig ikke hamle op med det i Aars. De meisten parties sind einfach kleiner, da sind nicht so viele Leute und vor allem die Leute sind nicht aus so verschiedenen Ländern wie hier. Hier kommen ja auch viele Franzosen und so her und in Deutschland sind es meistens nur Partys, wo auch Deutsche dann nur sind. You have to be here if you're interested in demo scene, you have to come here once in your lifetime. Deltagerne er også dommerpanelet, der afgør, hvem der løber af med hovedpræmien, en computer til knap 200.000 kroner. Det sidste år fik vi en femte plads, og i år der regner vi henad med det samme.